Ja. Kunne jeg måske prøve at køre den lange rute? Ja, gør det. Pas på med for meget fart, ikke også, Andreas? Nej, jeg ved det godt. Ja. Jeg giver den altså ikke meget fra. Nej, jeg ved det godt. Det er rigtig godt. Bare du passer på at koncentrere dig hele tiden. Ja, det skal jeg nok. Vi byder velkommen her til årets Paris-Roubaix 2009. Vi har fanget årets storfavorit, Andreas Sylvester Bender. Hvordan regner du med, at det kommer til at gå i år på den rute? Det er en utrolig hård rute i år, men er du godt kørende? Ja, sådan lidt. Nu når jeg har fået en ny cykel, det kan godt blive lidt svært at vinde. Måske. Okay, ja. Er det en helt ny cykel, du har fået? Ja. Er den specielt bygget til dig, eller hvad? Ja, sådan lidt. Okay, må vi lige have lov til at filme lidt af den også? Det er en utrolig flot cykel. Den ser ud til at kan køre meget, meget stærkt.